ikke rigtig haft noget som helst med den her plade at gøre egentlig andet, end at jeg har lyttet til den meget. Og det første nummer, jeg kan huske, jeg har hørt, fra den, som endte på den her plade, det var noget, I sendte til mig på en demo, dengang jeg arbejdede på P3, som Dr. Demo og lavede den her demokræne. Og det er jo den her Carlsberg Nights kommer her, som jeg kan huske, som var virkelig, altså, fandme luft, hvad? Altså, det havde jeg ikke lige forestillet mig. Det lød sådan radikalt, og der var noget dystert over det, og noget skræmmende, som jeg ikke rigtig havde hørt. Det er noget dansk rock, som jeg kan huske det. Jamen, kan det passe, at du ringede til mig og lagde en besked som Dr. Demo? Ja, det er jeg ret sikker på. Ja. For det kan jeg nemlig huske som sådan et, et utroligt moment. Og det kan jeg huske, at jeg kom hjem, og så hørte jeg den der besked. Ja, det er Carsten Heller, Dr. Demo fra Danmarks Radio. Jeg har hørt det, jeg har indsendt til mig, og jeg synes, at det er rigtig spændende. Jeg vil gerne snakke mere med jer. Yes! Jeg kan bare huske sådan en fornemmelse af fuldstændig at have scoret et mål, eller et eller andet sådan helt, altså, nu er den der-agtig fornemmelse, ikke? Du lavede et interview med os, og derefter så begyndte vi at hænge lidt ud. Jeg kan huske flere gange, du besøgte mig og snakkede sådan om alle mulige ting. Du boede i København på det tidspunkt, mener jeg. Hvor det så endte ud med, at vi skulle lave nogle demoer, og du var med ude på en gård også, ja. Og optage, ikke? Hvor du så ligesom tog med. Og så men der var jo gået lang tid imellem, der kan jeg huske, fordi der var jo en lang periode, hvor jeg havde sådan en, jeg har jo også tidligere selv nævnt Kent Isola, og jeg havde sådan en lang periode, hvor jeg pendlede meget frem og tilbage med Aarhus og København. Men der kørte simpelthen skiftevis, du ved, Isola, swimming time, på den der tur i, altså mange gange. Så jeg har hørt albumet rigtig, rigtig mange gange. Det samme sted, jeg boede, jeg kan sådan ligesom huske den samme fornemmelse af at løbe ud af min lejlighed for at mødes med jer andre på en eller anden måde med en ny nyhed. Den samme fornemmelse kan jeg huske af dengang, at Martian Records, altså det der lille bitte pladeselskab, gerne ville lave en pladekontrakt med os. Det var en helt utrolig boblende lykkefornemmelse, og det er så også første og eneste gang, jeg har været på samtlige popcrawl-bar i gaden i Jomfru Ane. Hvor vi jo gik rundt med vores CD der, og hørte om alle ikke ville spille den. Og hver gang der kom ind af vores nummer på, så var vi ude på dansegulvet. Så dansede vi selv og drak gin og lemon til 9 kroner. Ja. Du spiller utrolig meget mere bækken her. Ind på senere Nephew ting. Utrolig meget bækkenlyd på. Jo, men det var jo så faktisk også, som jeg spoler frem til, da Carsten kommer ind i billedet. Så var det jo det første greb, du gjorde, kan jeg huske. Det var, at du forbød Søren at spille på nogen som helst bækkener. At han måtte ikke... Han gjorde det så lidt alligevel. Nå, men altså, som i at der, ja, altså, må, ja, skrabe, der måtte, ja, ikke være noget, ja, missing i dine beats. Nej, så er også tekstmæssigt der, hvor at, du synger primært på engelsk, men jeg plejede det også godt op til. Hvor at, husk, jeg sad i studiet på et tidspunkt sammen med dig og os tre dengang, hvor at du pludselig sang med at tænke, hvad fanden er det, du synger der, ikke? Utrolig lang tid efter. Efter sangen er indspillet, efter vi har spillet flere, igen, flere hundrede gange. Det er faktisk der, du fandt ud af det. Og så står jeg lige pludselig et eller andet sted. Det er så ikke, jeg elsker bare det der sted. Det er så fedt der, når du synger The Skeleton. Hvad synger jeg? Jeg synger, hvad skal der til? Det var da fedt. Det var en fed oplevelse, men det var ligesom, der kom ikke så mange flere fans til. Altså, jeg ved ikke, hvor mange der lige var. Men det... Jo, der var de der store oplevelser, som du siger, Simon. Altså, oplever at blive kontaktet af medier, oplever at få kontakt til et pladeselskab. Men når vi var ude og spille de her koncerter, sad 5 mennesker, og de 2 af dem gik igen under koncerten. Det blev bare ikke sådan rigtig... Så blev det sgu lidt tungt arbejde, ikke? Var det der, vi spillede på Stars i Vordingborg? Ja, blandt andet. Hvor vi jo... Og i Randers for 3 hvor vi sad, ikke? Det var primært, jeg kan huske, som rent nogle af dine lægekollegaer, der var ude og boede i den lokale by. Men der vi spillede på Stars i Vordingborg, hvor at det kørte derude, og der var ikke mange, men vi var ligesom stand-up for det, vi havde i gang i. Hvor du så under et nummer pludselig står op og siger, undskyld, jeg er den eneste, der synes, det her lyder helvede til.
jeg stirrede mig blind på det og blev træt af at kigge den vej, jeg kiggede, nemlig hvorfor kommer det ikke fremad? Det skal komme fremad, og nu kommer det ikke fremad. Altså, og derfor så trak jeg stikket, men jeg synes, det var meget, meget, meget svært at få det sagt. Altså, fordi jeg sådan lidt synes, det var min familie, jeg brød med. Så jeg skrev jo tre individuelle breve i hånden. Fordi det var så vigtigt for mig at forklare til Søren og Christian og Kasper, hvad det var, der var grunden til det her. Og så sendte et brev og sagde nu, når Taubertal om et par måneder er blevet spillet, så er jeg ikke med i NFU mere. Men så kan du også være fri. Thank you.